Hej allesammen, og velkommen til den her video, hvor vi skal prøve at spille ind på Firecraft igen, ind på Skyblock. Men sidste gang, der kom vi til at lave den der dum-dum med cobblestone-generatoren, så det skal vi prøve at, ja, få lavet om. Så jeg prøver også lige at se, om hvis jeg sletter den her, og så prøver bare at indtaste IP'en igen, så se om jeg så har startet forfra, fordi jeg har ikke tabt så meget, fordi inde i Kit PvP eller Fire PvP, der har vi jo, der er bare døde 62 gange, fordi jeg spillet har lidt off-cam og fået et kill, så vi mister ikke så meget. Ja. Er du sikker på, at du sletter den server? Mange server vil være tabt for evigt. Jeg synes, jeg tilføjer server. Vi fejrer kvæl. Åh. Oh. Ikke. Hvad er det der? Tør ressourcepack, så siger vi. Det er så. Vi fejrer kvæl.dk. Færdig. Så har vi den der. Så prøver vi lige at sige event, fire pvp, survival, skyblock. Ja. Nu kommer vi her ind igen. Ja, ja. Så det kunne vi i hvert fald ikke, men... Tingene her er sgu også mega dyre, hvis vi siger... Island shop, farm shop, glass shop, mad shop, farm shop. Det er sådan noget, der kan man ellers købe leve. Natur, redstone, diverse, ja. Lavespand, den koster 5.000. Så det skal vi i hvert fald have skaffet. Igen. Efter vi lavede, ja. Men hvis I ikke har set den forrige video, i hvert fald, så vil jeg i hvert fald råde jer til at se den, inden I ser den her. Så hop lige ind, så hvis I ikke har set den, så hop lige ind og se den nu. Og så lige pause den her video, og så når I så har set den, så kan I så komme ind og ja, prøve at spille den her. Eller ikke spille her, men så se den her. Alle mine penge. Men det fejl, det skulle være. Jo, den her, den skulle bygges en blok længere hen. Herhen. Og så skulle der så være to render lave. Eller to render vand skulle der være. Det var ærgerligt, vi lige fejlede den. Nu kan vi ellers... Høre en... Island top. Det er Mathias Dudu, der ligger højst, tror jeg. Han har så højt level. Hvorfor er det så højt level? Jeg synes, det er tab. Er der så ellers... Ja. Så jeg spiller. Ja, der var det så en. Så må det være, hvad er det så en af? Kan det være en farm? I hvert fald to brød. Som jeg også fik købt de sidste episode. Så det her er jo en fin lille ø. Kan vi egentlig flyve?
Nej, vi er ikke pleje. Kan vi så sige slash fra pleje? Brunt. Hvad kan jeg bruge den til? Jamen ellers købe andet armor herinde. Island shop. Diverse. Enchantment table. 1 million. Det er dårligt oversat. Men den koster 32,1 millioner. Og... Ej, det er skæm. Jeg skal måske bruge 64 til 32. Det er ikke nok med en. Tænker jeg da bare. Redstone shop. Det koster 400. Lock shop, så skal vi have... To af dem her. Åh, ja. Jamen, jeg vil bare... 5 vandmeloner der. Jørgenkål kan ikke høre dig. Hvor mange spiller vi egentlig herinde? Kan ikke se det? Han må tab. Der er 80 online spillere, og der er 34, der spiller Skyblock. Må det være. Står dernede. Bunden. Men, jeg har den der obsidian for sidst. Det er sent. Klik med stang for at teleportere. Skåre dig et par pap. Der er et per bloks. Glasflaske. Bombestats. Ejer. Myejak. Hvem er med den myejak? Jeg tror, jeg er nogen, der har fundet den i sporen. Opbrydning af alle items på jorden vil blive fjernet om 30 sekunder. Sekunder. Jeg kan også lige sige det. Jeg er sådan for, at hun er blevet fjernet. Ja, kan vi ikke købe en eller en upgrade. Altså 1 million for en hopper. Upgrade. Sign upgrade. Chest. Det skal jeg ikke sige. Border upgrade. Den koster 800.000. Og giver Island et større border om. Du opgraderer til border level 2, du får 80 blok større border. Pop upgrade. Du har ikke penge nok til dette upgrade. Hvad er det heller ikke en upgrade? Island level. Island home. Settings. Jeg skal det fra til settings pvp fra spawner dyr. Ja, det er fint. Spawner mob. Settings tng. Klik for at ændre den. Heading 3, tweak, wow, that's it. Men... Oh,
kan vi ellers lave? Er det egen top? Er det en border? Grøn farve? Hvid farve? Er det blå farve? Og er det dårligt også? Prøv at ændre sin border farve til blå. Rød. Den så rød. Det så her. Ændrer den så, hvis jeg så siger grøn. Ja. Jeg så siger blå. Det skal være rød. Det er så bedst. Skifte den her til. Med grået. Lad os sige selv. På 100. Der er ikke nogen selvbrugs. Det kan være, at det der selvbrugs, det kan blive noget. Nå, det er fordi, så kan vi lægge ting her ind og sådan noget. Vi kunne lægge rigtig et eller andet, lægge shift og sådan. Kan vi lægge andre derinde? Er der ikke en eller anden setting, der hedder, så det ikke bliver nat? Cheerspawn, level flow, ghast, fireball. Fire. Hækkel. Rain, fire, og sådan der. Nå, det er sådan altid nat. Det er dag, så er det altid dag. Det er meget fedt. Ellers er vi nu. Oh shit. Jeg kan ikke falde ned endnu. Der er et eller andet fede derovre. Der er ikke noget kvindelige. Jeg kan ikke lukke den her gist. Sexy. Så sætter vi lige den her, og så siger vi. Top and poem, biome, plants biome, hello, sand biome, this side, it's like this, it's here tomorrow, the island biome. Please.
tror, vi skulle sige der. Kan vi lige få en home? Jeg kommer overhovedet kunne F-tips. Det kan man. Prøv lige. Crafting-tip. Ej, hvor cool. Så jeg lader en wooden home. Sådan, sticks. Og tak, en, tak der, og der, der laver vi den, der, og der, laver vi den, der, og der, sådan. Der. Kan vi se her. Se. Tak. Der. Der. Så shift. Der. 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 Men ikke helt lige noget. Er det dumt? Er det det måske ikke for smart? Nå, den gror derovre på. Det er den gror derovre på. Det er den gror derovre på. Alle tingene på jorden bliver og var den lige noget den der, så siger vi slash jeg vil lige sætte en vandspand her. Det har vi derinde. Den her, og så har vi den vandspand herinde. Den der. Den der, hvad koster en? Lad os se, der, der. Og den spand den. Hvad koster en shop, diverse? Hvad koster en vandspand? Den koster også 5.000. En af dem. Ej, sgu man. Her har vi ellers ved at skrive en tom spand. Jeg håber bare. Årh, 200. Okay. Det er fair nok.
Kan man ikke købe wood? Job. Blocks. Næste side. Jo. Locks. Jeg kan også locks. 400 for en oak lock. Hvad koster så en plank? 1. Og den anden, den... den kostede 400. Ja. Men så bliver man ikke snydt. Så lad os købe diamond blocks. Fældekiste. Kiste. Anvil. Og der er låset, så jeg kan få diamond blocks. Men ellers... Farmshop, læsshop. Brugt læstid. Vi tænder lavet et nummer der. Kan man ikke, hvis vi skal læse. Spawn. Fiskemenu. Tjek. Ja. 10.000. PvP er... Havestahå. Læs. Top kills. Recruit. Fly spawn. Men. Var det ikke derovre? Er det der hjemmeside shop? Lige en opret. Det var den. Lige den ned. Jeg er simpelthen ikke start forfra. Sådan noget. Altså som i overhovedet ikke. Jeg har fået en tomtom. Men nu kan man ikke slette den, og så luk Minecraft ned, og så luk det op igen. Jeg tænker i hvert fald lige at prøve. Og så ses vi bare igen derefter. Den der, nej, jeg skal ikke spille. Afbrud. Nej, det er fordi jeg trykker det. Sådan der. Så siger vi slet. Så siger vi... Her bliver... Så er det frekraft.dk. Spørg. Færdig.
tilslutter verden. Så er det spændende at se, om den ikke stadig har gemt det. Svivels nye sæson er sådan en blok. Nå. Jeg på dem. Nå. Hvem er der aldrig med at jokke på sådan? Det er i hvert fald nogen, der skal huske det her. Fik jeg en. Jeg ved ikke, om jeg fik så meget ud af det der. Men der er snart oprydning igen. Og ja. Jamen ellers vil jeg indføre en server. Hvor har jeg gjort? Se, hvad der er i spawn. Jeg må oprette podcast. No way. Det var det heldigt. Tak, mate. Nå, det er det der. Fejretur. Fejretur, altså. Unbreaking. Hvad er der ellers her? Jeg må holde en boks. Der sidder en boks for at aktivere. Så jeg kan sige, ej, der er andre. Nå, det er fordi, at den er her. Okay. Jeg kan så ikke prøve at sætte den her. Her måske. Det er noget af min farm. Så jeg kan fjerne den igen. Nej, det skal jeg ikke. Tøsis. Flæsselle. Hvis jeg sælger den nemmere, det er... Jo. 55 for den jord. Er den ikke mere? Jo. Vel, 300. Åh, er det sådan en AFK for? Ups, han har gjort noget dumt. Jeg slår
Vi får en FK for ham. What the cool. Vi får 5. Nu må bare gøre sådan her. Ja, så kommer der bare en ny. Vokket Lisa. Match. 2. Special. Og så får vi bare 110. Det. Men sådan, vi kommer op og får den laser, og jeg skal så sætte en replay mod op til version 1.18.1, for det har jeg kun i 1.17. Så jeg skal bruge det herinde, og det har jeg sikkert, når den her video kommer ud, men det har jeg ikke, når det bliver optaget. Jeg kommer på det igen. Det var sidste søndag. Det var smart. Jeg tror sådan, vi gør det. Men der er sikkert lige en ved igen. Der er ingen mennesker, der var en den, der skriver Angelix, hedder han. Så skriver Daniel, når Lord Sky bare dags. Går der et lag. Hej Tingest, Dart, Vader, underscore 0603. Jeg kommer til at lide med igen til smidseskøs. Og så selv. Ja, så er vi ikke 110 for det. Jeg skulle så på den. Den er det godt, vi lige fik den. Så jeg kan så ikke gå til borgen. Og se om der er en til den, så vi... Så kan vi lige sætte den her, så få noget af alt det her. Lidt sådan spurgt. Alt muligt. Og en masse fire keys. Hvad er det ellers for det? En fire keys. Der er ikke noget her, vi kan sige. Fire crate. Zombie spawner. Eller zombie. Pigman spawner. Hvad er det der? Fire må det have nok. Æg. Ja. Men det kan vi altid gøre bagefter. Jeg kan lige... Ja, sådan, ja. Og... Full inventory. Yeah. Så jeg kan placere dem her, og... Her er der også nogle ungers. Nå, hvad sker der nu? Væk. Nej, altså. Level. Ja, cool. Cool nok. Men man skal i hvert fald lige have
sætte noget mere herind. Oh shit. Lige se her i toren. Ja. Her, her afslutter lige. Det bliver shiften. Jeg bare lige så den. Nå. Men anyway, så. Bare se, nu har vi. Ja. Bare med lang tid, så jeg må hellere lige slutte videoen af. Så vil jeg bare tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Husk at like og subscribe. Hej.